Værsgo, sæt dem. Som de her ved, er det under oberstens fravær, pålagt mig, og klare de daglige problemer her ved regimentet. Deriblandt den ubehagelige opgave at skulle vælge en af de herrer til den ledige bestand. Jeg kunne derfor tænke mig at genopleve en gammel ungarsk tradition, en hæderkronet udvælgelsesmetode, kendt af enhver kavalerist. I morgenaften, præcis kl. 10, når retræten lyder, starter de her løjtnanter på to heste, de selv vælger. De skal følge en nærmere angiven rute, 40 km lang. Og præcis kl. 6 næste morgen, når revillen lyder, skal de være tilbage på kasernen. Og på yderligere to betingelser vil den mand, der først passerer målet, træde ind i regimentet med hæder. Forstået? Jeg vil, mister. Og så kommer vi til de to andre betingelser. Under det 8 timers rit skal de hver drikke 3 flasker champagne. Men efter deres optræde ved selskabet i aftes at dømme, kan jeg næppe tro, at denne betingelse overstiger deres evner. Og så kommer vi til den tredje og sidste betingelse. Dette regiment har en lang tradition bag sig. Ikke bare på slagmarkerne, men også i, skal vi kalde det, borduane. Altså, de skal i løbet af de 8 timer, hvor de rider 40 km, drikker 3 flasker champagne, yderligere have tid til 2 kærlighedsaffærer hver. Og når jeg siger kærlighedsaffærer, så mener jeg ikke et stjålen kys eller en hastig omfavnelse. Jeg mener kærlighedsaffærer i ordets mest udstrakte betydning. Og de må naturligvis være indforstået med en vis form for kontrol. I al diskretion selvfølgelig. Nogle spørgsmål? Ja. Er obersten vidne om denne prøve? Som jeg sagde før, er det blevet min opgave at vælge en af dem. Og obersten har fuld tillid til mig. Med ritmesterens tilladelse. Jeg tror ikke, obersten ville billige det. Jeg bad om relevante spørgsmål, herr løjtnant, og ikke om deres mening. Ja tak, det var alt. Og så venter jeg naturligvis, at denne samtale bliver mellem os. Jeg vælger ritmester. Miller, ritmesteren er obersten kom godt afsted. Toget var kun planmæssigt forsinket. Sigtbarheden var god, så... Ja tak, det er godt. Luk døren. Miller, ritmester. Indefra.